Jeg er 15 år gammel. Der er en, der siger til mig, bare fordi det ikke går godt for din mor, så betyder det ikke, at det ikke kan gå godt for dig. Så hvad skal der ske? Det er for sent at være barn sammen med min mor, for jeg er teenager nu. Hvad vil jeg med mit liv? Og lige pludselig en dag, står jeg med eksamen til min folkeskole. Fuck, hvor er det fedt. Jeg har gennemført noget. Jeg er 17 år gammel og starter på grundforløbet som kok. Det er svært at sidde blandt normale mennesker, fordi jeg er anderledes. Jeg er flabet over for de andre, over for læreren. Jeg får advarsler. Jeg får mange advarsler. Og hvis jeg får en til, så ryger jeg. Jeg ryger, hvis det sker igen. Fuck. Lige pludselig, så går det op for mig. Det her, det er min mulighed. Jeg vil det her. Jeg skal det her. Det er en helt ny mig, der kommer i skole. For jeg er fucking forberedt med alle mine ting nu. Jeg vil bevise over for min skole, over for alle andre, at jeg kan det her. Og jeg gør det. Nu er jeg kok. Men jeg er ikke færdig med mig selv, for jeg synes ikke, at der er noget, som er nemt. Jeg sætter mig selv nye mål hele tiden, og det er ikke altid, de lykkes. Og så falder jeg i. Men det skal lykkes. Så jeg kæmper for, at min historie skal ende godt. Og når jeg falder, så kæmper jeg igen, og igen, og igen. Og når jeg ikke tror på mig selv, er det godt, at der er nogle andre, der gør. Jeg er ikke på den anden side. Ikke nu, men det kommer. Det skal det. Jeg hedder Bibi Aluk. Jeg er 23 år gammel. Jeg har en drøm i mit liv, og den drøm skal lykkes.